Så se med her. Vi tager tråden omkring pegefingeren igen. Og hvor retten var at starte med at få strikkepinden ned i masken, så er vrang starter med at få snoren omkring strikkepinden, og så bagefter bag om masken, og så omkring pegefingeren igen, og så forfra ind her. Vi prøver igen. Start ved tommeltotten, ned i masken bagfra, og lige snurre rundt her. Sådan der. Vi prøver igen. Pinden omkring her. Vi kan holde, hvis vi har lyst. Ned bagfra om masken, og så rundt her, og ned foran. Rundt om tråden, bag om masken, rundt om tråden igen, og ned foran. Så. Og det var vrang.